Hvad? Så der er det mig, skal jeg starte den her. Og i dag der tænker jeg simpelthen, at jeg vil spille noget mere Hero Truck Simulator, fordi det er ved at lidt lang tid siden. Og jeg har simpelthen... Jeg holder her i Odense. Så jeg tænker bare, at vi finder sådan en hurtig arbejde. For Odense til Oslo. Det skulle noget af en lang tur. Jeg skal ikke have en alt for lang tur. En servicebåd. Det kunne egentlig godt være noget, man kunne overveje her. Ellers er der også noget andet, tror jeg, helt sandt. Og så har vi... afstand på land, sådan noget 20 km. Jeg er ikke sådan vanvittigt interesseret i at køre til... uden til Hamburg. Der er simpelthen så dårligt per kilometer, så det er ikke noget, jeg gider bruge min tid på. Ved du hvad, skal vi bare prøve den her? Sådan en specialtransport. Så ja, det bliver spændende. Jeg har ikke taget sådan en specialtransporter før. Det kan være, at... hvad fanden er det her? Så er sgu det her. Sådan her, fragt center. Og så siger vi, tager jobbet. Okay. Nå. Så er sagen, så sker der alt det her, så er noget. Yes, kan vi springe det over? Det var da godt. Yes, det er så ikke første gang, jeg kører et specialtransport. Jeg ved godt, hvad man gør, så... Yes. Jeg tænker bare simpelthen, vi kommer derudad. Nå, lige inden vi kører sådan bare derudad, så skal jeg lige... Jeg skal hele tiden holde mig bag den her bil, og jeg må ikke trække ud, før den er trækket ud og sådan noget. Så... ja, og jeg skal egentlig bare følge den, og jeg må egentlig ikke... ja. Og hvis jeg kører galt, så fejler vi. Men jeg tænker nu, inden vi lige kommer ud på motorvejen, så kan jeg lige spørge, har I haft en god dag? Fordi det har... ja. Vi har fået praktikant i samfundsfag. Så... altså ikke fordi jeg ikke kan lide min nuværende lærer, der er sgu en gutter, mand. Men altid er det rart at lige prøve noget nyt. Hvorfor står... hvorfor traileren skader op, det mener jeg. Hvordan har I tænkt sig, at jeg skulle komme udenom her? Sådan der, okay. Yes, yes! Det var det også. Nå, de har bare spørget motorvejen af. For at jeg kan komme her i min lille sejlads. Nu må det simpelthen stoppe. Jeg kører der som helvede. Den her trailer, den er mega træls. På en måde så sådan de her specialtransport, sådan nogle små arbejde her, de er egentlig meget sådan sjove, udfordrende. Men de kan også bare blive træls til tiden. Ej, men nu lad os blive over. Hvordan er det på vej? Og husk, hvis I gerne vil join mig og spille det der anden verdenskrigsspil med mig, så kan I bare downloade det. Det hedder Heroes and Generals. For jeg regner med, at jeg snart laver en video med, hvor jeg spiller med jer. Så hvis I har lyst til at være med, så tager I bare kontakt ind på min Discord. Der er link i beskrivelsen. Jeg skal også nok lige link til spillet. Og så kan I jo være med. Og så kom vi ud, så kom vi simpelthen her til Lille Bæltsbroen. Og så ikke Store Bælt. Det er min fejl, det beklager jeg. Men yes, det var sådan en meget god milepæl. Det betyder vel, at man kan køre de første, hvad er det, 60 km der. Så ja, vi kan jo så se Fredericia derovre, og Middelfart var dernede og sådan noget. Altså, jeg kan vi se, at de har fået møller med, ligesom der i Danmark, og jeg mindst ikke, der ligger en gård der, men ja, ja. Det er jo bare det, ja. Og så tænker jeg bare, at turen den går mod Aalborg, og så derefter Hirtshals.
kom vi faktisk et godt stykke op af de jyske motorveje her. Og jeg skulle måske lige slå Discord fra, men det er så en anden sag. Nu er vi bare kommet så langt, så det magter ikke at gøre nu. Og vi kan kigge på kortet, vi er ved at være omkring Aarhus, så... Yes, vi er ved at være godt deroppe af. Og så har jeg simpelthen lige tænkt på noget, jeg skulle snakke om, og det er... At jeg har faktisk været ude at trade nogle af mine skins. For at få nogle andre, jeg prøver at gå lidt efter et gul inventory. Og I kan godt skrive, I skal bare skrive, hvis I gerne vil se en inventory showcase. Men det nye sådan inventar, jeg prøver at skaffe, det er ikke måske her, det ender, men vi får se. I hvert fald kommer nok snart en Heroes & Generals video, som sagt, og en CSGO video. Har ikke helt nogen planer for GTA lige nu, men ved jeg, det skal nok komme. Er vi da også ved at være kommet til Anders, kan jeg da se. Så vi er kommet endnu et godt stykke deropad. Jeg sad lige og kiggede ud i tidsspejlet, så jeg lige, hvad det var, vi fik kørt med. Det har jeg faktisk ikke rigtig fået kigget på endnu, så... Men ja, det ser ud til, at det er en pilot på. Og hvis I ikke ved, hvad de gør, så er det sådan nogle, der sejler ud til de store Det er sådan en båd, der sejler ud til de store skibe. Enten i farvandet eller i havne. For eksempel en havn, eller et stort skib på 400 meter skal ind, så kommer der en pilot, som kender havnen ud og ind og kender sådan alt med indsejling og sådan noget. Så sejler han ud med den der båd og kravler ombord og guider kaptajnen. Eller for eksempel i danske farvande, så lærer piloterne sådan, hvordan det er, at de er, og så tager de ud på de kæmpe store skibe, og ligesom kan guide kaptajnerne også der, så... Ja, det er sådan lidt det samme, bare om det er havn. Eller om det er sådan et sted. Og jeg tror uddannelsen, det er en af de længste der er. Jeg tror det var 12 eller 13 år den tager, så ja, altså, der må være gode penge i det. Men okay, prøv lige at overveje, hvis du skal kende alle danske farvand ud og ind. Det er da også sådan rimelig hæftigt, må man da sige. Men det ser ud til, at vi simpelthen er ved at være kommet til Aalborg, så ja, lad os bare komme derud af. Så ramte vi sgu vist også Aalborg her. Lad mig lige se, er det ikke Aalborg? Det er Aalborg. Så... Vi er sgu ved at være godt deroppe af. Og nu kommer vi så til Limfjordstunnelen. Så nu går vi fra at være på Jyllandssiden til at være på Vendsyssel-siden af Nordjylland. Altså på den anden side af... Ja, det kan ikke være, det er ikke sikkert, I kender det. Men ja. Hvis jeg husker rigtig meget, personbiler kunne køre 90 igennem her. Ja. Og det ser sådan ud. Holy shit, hvad kan jeg lige kigge igennem? Hvis jeg ikke husker helt forkert, så har jeg sådan en båd her. Nej. Oh, shit. Den havde propeller, men den er sådan rimelig pænt fucking hurtig, for nogle af de gange, hvor jeg har været på Bornholm. Fordi der er høj sø og sådan noget, at de kender igen farvandet. Så sejler de ud og hjælper skibene igennem Østersøen. Der har de altså nogle gange haft pænt godt smæk på. Lige bare sejler derud. Og de er sådan lidt ligeglade med bølger. Jeg tror, de har sådan nærmest turbinemotorer. De danske. Sådan, Curry E med de 80.000 og 1 krone. Husk lige den ene krone der. Den er altså meget vigtig. Og Curry E er nu også gået et niveau op. Jamen, tillykke med det. Tillykke med det, Curry. Og vi skal bare blive her for at komme videre mod Hitsats. Ja.
Hvis jeg ikke ser helt forkert, så er det vist tids, at vi er ved at være ved nu, og det passer. Så lige om lidt, så skulle min følgebil gerne sådan køre væk fra mig. Så skal jeg vist... Bliver traileren lige skadet? Altså, den her er altså kæmpestor, den her trailer. Og så skulle jeg bare gerne selv kunne køre resten af vejen, selv hvis jeg ikke husker helt forkert. Oh shit. Og jeg skulle måske lige blinke. Og der er simpelthen politi til at hjælpe os. Og hvorfor er den så tyk? Det var da også træls. Og der holder det nyhedsbil eller den hjælpebil. Det kan jeg ikke helt se. Nej, det vil være en hjælpebil. Nogle gange så ser jeg nemlig sådan nogle nyhedsbiler, men ja. Apropos nyheder, så er IS-lederen jo lige død. Ja, det var en god nyhed for dem, der ikke kunne lide ham. Dårlig nyhed for dem, der var tilhængere af IS. Men jeg tænker, for de fleste mennesker, så var det vel en god ting. Det er bare spændende at se, om de enkelte, der så er tilbage, vil tage hævn over Vesten, fordi de har dræbt deres leder. Så det bliver spændende at se. Altså ikke at der kommer, at jeg håber på flere terrorangreb, men det kunne bare... Jeg tror godt, det kunne være sådan noget, der kunne komme til at ske. Men ja, nu er vi sgu ved at være her. Det ser ikke ud til, at det bliver sådan vanvittigt svært. Shit! Vi skal altså virkelig passe på, at vi ikke kører i ham. Vi har smadret både lastbilen og den her vogn en del, fordi den er så stor. Vi kører bare sådan midten af vejen, tænker jeg. Skal jeg bare have lov til at køre resten af vejen selv? Jo, mange tak for hjælpen. Mange tak, mange tak. Og... Næh, hvor fanden skal jeg hen? Skal jeg herovre? Jeg vil se, nu holder den nyder og sådan noget. Yes. Han siger, at jeg bare skal komme længere frem. Okay, nu skal vi simpelthen bakke det her lort på plads. Det er da også et helvede. Det er jo sit helt bare det der problem i sig selv, at skal have den på plads, ja. Så... Må det ikke den komme ind her på andet forsøg? Jo. Perfekt! Det bliver spændende at se, hvor mange penge vi får. Nu når det er... ikke en kano, der fuck. Hvor mange penge vi får nu når det er... Vi mister faktisk kun... 20.000. Og 57 XP. Altså, det er jo ingenting, jeg har sådan en stor virksomhed. Så... Ja. Yeah. Men vi fik simpelthen et godt arbejde, og vi fik en hel masse level, og... Har vel egentlig ikke mere end at sige en... Tak fordi, at du så med på den her video. Jeg håber, vi ses med næste video, og så... Tænker jeg ikke mere, at jeg har mere end at sige... Hej.